skal ikke falde og slå dig, vel? Jo. Jo. Kan du? Må man give en hånd måske? Nej. Sandy er fanget. Og vi går og køber is, ikke? Du kommer bare, når du... Ja? Kan du? Nej, vi går ikke uden dig, skat. Du skal knæde op på den næste der. Yes, baby. Super godt. Jeg vil først have is. Stop. Hvad for en is? Nej. Jeg vil først have is. Okay. Prøv at gå ind for enden og kigge ned. Prøv nu, hvad? Jeg tør ikke gå. Jo, jeg skal nok filme, du går der. Hvis du falder, så har vi forsikringsbeviser. Jeg siger jeg. Nå, hun gik ned der. Herovre. Herovre. Går lodret nu? Ja. Det tør jeg ikke. Derovre kan du godt gå. Her. Hej, datter. Ja. Vi skal filme. Is. De er over i isboden. Der, men den er nedlagt for 14 år siden. Der er ikke is mere. Nej. Hold mig i hånden. Og hjælper mig over. Men jeg kan ikke give dig en is her. Men jeg vil have is nu. Lille Inge let på to. Lille Inge let på to. Ah, pas på. Godt nok. Nej, jeg vil ikke se noget, du løber og falder eller noget, fordi du skal vise dig. Ja. Ja. Bang, så falder du, så røg 4 meter ned hjem. Ej, hvor er langt ned. Hvad med at kigge ned så? Pas på tid og pas på tud, ikke? Fangerne på fortet. Hej, sommerfugl. Hej. Ej, hvor er langt ned. Ej, okay. Godt, Sande. Jo. Må se. Hvis du ikke falder. Det gør jeg ikke. Godt. Hop. Og så Ja, det tror jeg på. Ja, det er det. Kan du? Måske prøv. Ja, hun var gal. Ui. Ja. Kom så, Andy, vi går over til bilen. Sande! Skal man være dygtig? Du må også bare fart på, så skal du nok komme ned. Der er da et backflip. Kan du overhale den? Skal jeg holde det? Kan du overhale den, eller Du bare vil jo holde se. den? Jeg kan bare holde det. Bare for at skrive her. Jeg er ikke helt sikker på, at det er der er da et vand, men glider det? Nej. Nej. Du skal nok lige gå foran, Sande. Vi pauser det her.